Michelle, hun var en helt almindelig pige. Finurlig pige. En vestjysk kommune er på kort tid blevet ramt af den samme tragedie flere gange. Når man fik at vide, både i skolen og også på internettet, at du kan lige så godt tage livet af dig selv, så begynder den bare at ligge i baghovedet. Det kan sgu godt være, at de har ret. Teenage-selvmordene, torsdag 20:50 på TV2.